Jeg vil gerne redegøre for definitionen af et matematisk bevis. Et matematisk bevis er deduktivt og består af definitioner og aktioner, hvilket vil sige, at konklusionerne opnås ved gyldige slutninger ud fra nogle præmisser. Vi prøver lige på sætningen op, så vi bedre forstår det her. Et matematisk bevis er deduktivt. At noget er deduktivt, det vil simpelthen sige, at vi har et udgangspunkt, eller en eller anden, man kan sige, at man tager en hat på, vi går ligesom ud fra noget, for så at nå en bestemt konklusion. Det vi så går ud fra, det er det her definitioner og aktioner, hvilket egentlig bare vil sige nogle påstande eller nogle antagelser, vi siger, de her påstande, de er sande, altså kan vi tage udgangspunkt i dem, og derefter resonere os frem til noget bestemt, det vi gerne vil opnå. Og så snart vi gør det, så er vi i en deduktiv metode. Det vil så definitionen af matematisk bevis, det er den her konklusion, der opnås ved de her slutninger, vi har resoneret os frem til, altså vi har sådan tænkt os frem til, ud fra de her præmisser, altså ud fra de her antagelser. Så definitionen af matematisk bevis er selve konklusionen, der opnås.